Der var engang en digter i et lille land. Kejtet af natur, men stor af ånd. Han skrev eventyr og rørte ved det allerinderste ved børn og voksne. Og deri bestod hans talent. En skønne dag, da han rundede de 200 år, rejste kongelige og store kunstnere fra hele verden til det lille lands hovedstad for at fejre ham. I den dejligste forestilling, der aldrig var set mage til i det lille land, fortolkede kunstnerne digterens eventyr. Glæd dig til Once Upon a Time fra Parken, det største show på dansk jord. Lørdag 20.30 på DR1.